Hej og velkommen. I dag vil jeg gerne vise jer, eller jeg vil gerne fortælle lidt om et program, som jeg bruger til at redigere videoer med. Det hedder Power Director 10. Og man kan faktisk rimelig meget på det. Der er ikke så mange, der bruger det, men det er altså et rimelig godt program. Det koster cirka 700 kroner. Og der er et link nede i kommentaren. Nå, jeg vil vise jer lidt. Altså du kan vælge 3 forskellige ting. Altså du kan bare vælge quick film, altså du bare skal hurtigt lige klippe en film frem sammen. Eller du kan vælge, hvis du skal lave en hel film. Eller hvis du skal lave et dia-show med nogle billeder og sådan noget. Der er en masse billeder herinde til at starte med, dem plejer bare altid at slette. Og nu vil jeg lige tage en video ind, som jeg kan vise jer lidt på. Så tager jeg en video ind her. Her er en papegøje. Og det gode ved det her program, det er faktisk, at man kan bruge green screen. Det kan jeg rigtig godt lide, at man kan bruge green screen. Se, så sætter jeg den her ned, og så kører den her ned med green screen. Heroppe der ligger dine ting bare, du skal trække dem ned, hvis du skal se dem hernede, og du kan lægge den i lige det spor, du har lyst til. Så trykker du på den, så kan du klippe eller sådan her, eller du kan også vælge at gå hen her, split, og så slet, højre klik, venstre klik, og så cut. Hvordan man gør green screen, det er, hvis jeg tager den her fugl her, putter den ned, så skal jeg huske, at den skal være på blå, fuglen, den skal her, sådan jeg kan se det heroppe i hjørnet. Så trykker jeg modify, og så kommer det herfra. Så trykker jeg på den her, og så trykker jeg her, og så trykker jeg der. Så kan I se, så det er faktisk væk, det der grønne der. Det grønne I kan se inde bagved, det er fra det andet klip her. Sådan her. Se sådan her. Så kan vi så se, at fuglen den faktisk er klippet. Det er faktisk rigtig sjovt, at det der faktisk, det er faktisk meget enkelt at gøre i det her program. Nå, men herinde, der kan du sætte nogle tekster ind. Så tager sådan en og trykker ind. Indsæt. Og så trykker du også bare modify. Og så kan du bare ellers skrive lige hvad du har lyst til. Og så kan du vælge hvordan det skal komme ind. Om det skal komme ind sådan 3D slides. Eller hvordan du vil have det fancy komme ind. Herinde, det er sjovt. Her kan du tage for eksempel sådan noget effekt af. Læg det ind i et klip. Man skal så bare lige lægge det ned her. Og så skal du gerne begynde at regne med stjerner. Det er meget sjovt. Man kan også få det med blade. Men det gode ved det her program, det er, at du kan gå ind og downloade alt muligt. Du kan gå ind og downloade en masse ting. Herinde, der er en talboble. Man kan bruge. Man skal bruge noget af det. Her er der en forskellig nogen. Og sådan noget. Her er der en, jeg har downloadet. Sådan hurry. Og det her, det er sjovt. Det er, hvis jeg nu vil have fyrværkeri ind. Så kan jeg tage den her. Her. Og så skal du gerne købe en fyrværkeri nu. Ja, det kommer der. Det kan man så få med ild og sne og sådan noget, hvis man skal bruge det i en film eller sådan noget. Herinde der er nogle årgange. Der er nogle pænt fede årgange, synes jeg. Jeg kan bedst lide den her. Det er min yndlingssport. Den starter den her. Så falder det ned. Den kan jeg rigtig godt lide. Der er mange herinde, som man kan bruge. Alt muligt. Så kan du selvfølgelig lægge musik ind over og sådan noget. Hvis jeg nu tager et audioprogram, eller jeg vil lægge et musikfil ind over, så kan jeg gå ind i en bibliotek, tage en film, eller hvis jeg nu skal have en, der skal blive slået, så kan jeg tage den ned her, og
2 sekunder, jeg skal lige tage en anden lidt længere ind. Hvis der er sådan en her, så lægger jeg den ned, så kan jeg trykke Add Audio. Så går den ind i et andet program, som også hører med, når du downloader det, som er sådan et voice-program, som du kan bruge, hvor du kan speede voicen op og sådan noget. Jeg vil gerne have den speedet lidt op, den her. Så kan man også sætte lidt smølf til, hvis jeg vil have det. Nu er der så bare ikke nogen, der synger den her, fordi det er en... Du kan også gå ned og sætte det til, hvis der er nogen, der snakker i telefonen her. Så kan du sætte det til, så kan du vælge old phone. En, der taler en telefon. Så trykker du her. Så skulle det gerne lyde, som om der er en, der taler en telefon, men nu har jeg jo også slået det der smøl for speed til, så jeg ved ikke rigtig, hvor godt det lyder. Det er som om, at der er en, der taler en telefon. Så kan du også bare krydse her, så spørger du, om du vil have det ind i dit video, så siger du ja, hvis du gerne vil det. Så har du faktisk her i videoklippet. Jeg bruger rigtig tit det her program, og mange af mine videoer på Play, så stemmer har jeg også brugt det her program til. Altså, det er et meget fint program. Jeg vil selvfølgelig helt vildt gerne have After Effects og noget, men lige nu, hvor jeg alligevel ikke er verdensmester til at lave video, så er det meget godt at have det her program, synes jeg. Jeg synes, at det har det, jeg skal bruge. Det eneste, det ikke har, som jeg godt kunne tænke mig, det var, at hvis du har en ting, hvis du nu sætter for eksempel den her fugl ind, så kan den ikke blive stående det samme sted hele tiden, så skal du begynde at køre med den. Det er lidt irriterende nogle gange, men det er også, det går nok, hvis man ikke skal lave sådan noget vildt noget. Muzzle flash og sådan noget, det vil jeg lave på et andet tidspunkt. Men ja, muzzle flash og sådan noget, det kommer i en anden video, ikke om så lang tid. Så nu begynder den at køre rundt, fordi det har jeg sagt, den skulle. Nå, men I kan bare skrive, hvis der er nogle spørgsmål, så laver jeg en video om det til det her program. Jeg synes, I skulle downloade det. Hvis I er nogle begyndere, der gerne vil lave nogle gode videoer, så synes jeg, det er rigtig godt til at begynde med. Og der kommer nogle flere instrukser og videoer ud. Jamen, det var alt. Hej hej.